Ja, men jeg vil bare lige fortælle lige kort om klosteret, hvad det er, I kan se her, fordi det er jo meningen, at I skal ind og spise, og så har I lidt tid på egen hånd. Og vi er jo rigtig glade for, at I kommer med det fine vejr, for vi plejer jo at sige, at det er gæsterne, der kommer med vejret. Så det er godt gået for jer i dag, vil jeg sige. Klosteret her ligger jo så højt op på bakken her, og det er jo fordi, det skulle se magtfuldt ud. Og Hærvejen, som man i øvrigt er ved, er en fond, som har givet et 3-cifret millionbeløb til at udvide Hærvejen i hele Danmark. Og der er vi med i projektet, og der går Hærvejen jo faktisk her. Den starter i Norge, kommer til Hirtshals og går herned og her forbi her. Det er jo ikke en hær, der skal gå der. Det er jo, kvæg. Fordi man skulle sælge ned ved hansestederne inden, og det var nemmere, at de gik derned selv, inden de skulle slagtes eller sælges videre. Men stedet her er jo planlagt til at ligge på bakketoppen for at se magtfuld ud, for man kunne søge hertil, hvis man havde brug for hjælp. Og først var det jo en kongsgård her, hvor det var Knud den Hellige, der er stedet her. Da han blev så fordrevet herfra af vendenbrugerne herop, fordi at han kom og pålagde dem ekstra skatter, og det kunne de altså ikke acceptere. Og så ville de også have, at udlændinge skulle have samme rettigheder som danskerne. Det var altså uacceptabelt her ved Vendenborn, så de jagede ham til Odense, det er ikke Vendenborn, de jagede ham til Limfjorden, men resten af landet havde jo også fået de her ekstra betingelser, så de jagede ham til Odense til Albani Kirkevejen blev slået ihjel. Så hører man om klosteret igen i 1160'erne, der er det et velfungerende munkekloster, det er Præmonstratenserorden der. Det er en fransk orden, og den er specielt ved, at de går i hvide munkekutter. Og det hvide står for, at de englene stedfortræder her på jorden, og den rå uld, der gnaver med huden af Jesu jordiske lidelser. Der var mellem 40 og 50 rigtige kanikere. Og så var dem, som aspirerede til at blive kanikere, de havde så 2 års prøvetid, og så var der lægbrødene, de gik så i korte kutter, fordi de arbejdede. Klosteret har været Terrakariakloster, det vil sige, at det havde ansvarsområde for Skåne, Norge, Island og Skotland. Blandt andet har der ligget et præmonstratenserkloster i Tønsberg i Norge, og skulle de lave noget, skulle de spørge her først, hvor vi så igen skulle spørge. I Steinfeld i Tyskland, det eksisterer så ikke mere. Men de skulle igen spørge i Arbebode i Belgien, og det kloster i Arbebode i Belgien, det eksisterer endnu. Og der har Hans og jeg og vores børn været nede og besøge de her rigtige kanikere dernede, og det var noget af en speciel orden, for det var jo noget med gudstjeneste 6 gange om dagen. Og 1 gang om natten, den sprang vi godt nok lige over, vil jeg sige. Klosteret har været så ud over at være kloster, så er det så også besæde. Men biskoppen havde jo søgt at passe, så derfor blev selve klosterets funktion bare taget af en provst. Han er så bolig her i sydfløjen, og i vestfløjen, som er her, der var der herberg og hospital for de vejfarende, og kirken. Og kirken, den er jo sådan en helt kapitel for sig selv, fordi den er en domkirke, fordi det var ved bispestedet her også. Og den er vi, vores yngste datter har siddet og samlet penge ind i 2 år, så vi har fået, hun har fået samlet 35 millioner kroner ind, så vi kan få den renoveret. Så den lukker faktisk til jul, og så i 2 år. Og der skal der så konservator på, og de siger, at den kan blive fantastisk flot. Vi vil rigtig gerne have, at det skulle blive ligesom fyret hovedet, og at blive en folkesag, så derfor vil vi 2 følge det. Og så håber vi på, at vi kan, fordi værkstederne skal blive her, at vi så en gang om ugen kan også invitere gæster op og høre, altså formidlingsmæssigt, hvordan tingene bliver gjort, fordi det er jo noget med en vatpind, hvor man sidder der, og hvad man så finder. Og de har allerede fundet mange spændende ting inde i kirken allerede ved de prøver, de har lavet. Det er derfor, der står stillads derinde, for der har allerede været en konservator op. Og nu er vi jo langt, langt nede i middelalderen med alt muligt. Så det er jo under Slots- og Kulturstyrelsen, fordi det er fordi vi er præget i kirke. Ellers så stifter plejer jo hver ene år, så bliver det Nationalmuseet, men fordi vi er privatejede, så er det Slots- og Kulturstyrelsen, og derfor fordi det er konservatorer, så bliver hyret ind. De får lov til at gå planken ud, hvis man kan sige det, så de får lov til at lave hele projektet. Så det bliver spændende. I øjeblikket taler hun om, hun er faktisk italiener selv, at hun vil have nogle konservatorer op fra Firenze. Så det bliver rigtig spændende. Så kommer vi til reformationen, og så bliver det igen en kongsgård, og det bliver 4 kongens lensmænd, som overtager den sidste, hedder så Godslev Bude, og der er vi hen i 1590'erne. Og han påstår, at kirken er meget forfanden. Han rød i hvert fald korsammene ned og korrundingen, og så bygger han en gård til sig selv, inden hvor lufthavnen er ned. Og der står i kilderne, at da så tyskerne kommer under 2. verdenskrig, så vil de jo lave lufthavn derinde, og der står de og peger på
museumsfolkene og siger, at de må kun tage det mest nødvendige, så de tager kun det der i hovedbygningen. Men heldigvis så har der været nogen, som kunne se, at det var nogle spændende sten, for dem ville de jo bare knuse og ligge i landingsbanen. Så der var vores anden datter, som er historiker, hun har så siddet og prøvet at skaffe få nogle af de her sten tilbage igen. Nogle af dem sidder i Vadum Kirke, så dem får vi nok ikke igen. Så, men vi har fået faktisk, hun har skaffet en relikviesten tilbage, som måske har været i højalteret, fordi der har faktisk været 14 sidealtre til i kirken herinde, men den her mener man måske har siddet i højalteret, så det er vildt spændende. Så på den måde så forsker hun også, at Risa har fundet mange nye spændende ting frem, så det arbejder vi også på nu her, samtidig med. Så bliver det igen en kongsgård, som sagt, og så bliver det så dronning Charlotte Amalie, som overtager, og så bliver det så hendes søn, Frederik 4. Han synes, der er for hårdt og barsker, så det har ikke været en dag som i dag, han har været her. Så han mageskiftet med sin søster, prinsesse Sofie Hedvig, og hun overtager sig klosteret ind til 16. Og så sælger hun til en, som hed Kær. Han var fæstebundet søn med hjælp af arv, og i blæb af dygtighed, så fik han så mange penge, han kunne købe klosteret, men han ikke var adelig. Så passede det så fint, at kongens generalbygmester og arkitekt Laus de Thure, som blandt andet har bygget i Eremitageslottet, og hvor Frelse Kirke snod og spiger, sorgfri slot, som blev revet ned efter skandalen med Caroline Mathilde og Struense, og færdiggjorde Amalienborg Slot. Og han bliver så, er så på vej til Skagen for at tilsætte ottekantet fyrtårn, og overnatter her, så får han Kær til at spørge kongen, om man skal gøre for at blive adlet, og der bliver han. Og det er derfor, den ser ud, som den gør nu. Så den egentlig bygget 1000 år gammel, men det er det Thure, der har lavet det. Og der er det, vi jo regner, at vi renoverer den indvendigt, som den så ud i det Thures tid. Fordi i middelalderen, der var der jo ingen, der stod man jo op derinde. Det tror ikke, vi får mange til nu under en messe at stå op under det. Men det må vi se, fordi det får vi ikke lov at bestemme, selvom det er Slotts- og Kulturstyrelsen. Men jeg tror, vi bliver der ved 1700-tallet, også med bagtæppet og alt det der. Og så bliver det så privatejet her i 1835, hvor han så er 6. generation på stedet her. Ja. Og nu har vi jo så lavet det til et besøgssted, fordi vi har så alle de her fredede bygninger, og gjort en dyd ud af dem, for de skal jo vedligeholdes. Og vi får ikke en krone for det nogen steder fra, andet når I kommer og besøger os. Så det går til kalk og maling. Jeg har spænge. De sidder der. De sidder der. Ja. Og så har vi jo til jul, hvor vi også åbner op inden, hvor vi selv bor. De sidste to weekender i november og de første to i december, der har vi kæmpe julemarked her, hvis det er noget, I har lyst til. Men ellers så har vi jo fået bygningen her sat i stand for 11 millioner kroner i 13, og den har så givet mulighed for kunstudstilling, og der har vi Andy Warhol i øjeblikket, nationalt. Caféen her, hvor I skal ind og spise bagefter, og øverst oppe er der så en fuldstændig kopi af Bayeux-tapet. I kan se bygningen hævet med en meter, og det er jo for at kunne opfylde byggekravene, for at det kunne blive lofthøjde nok. Det er 9 flittige brodøser fra Nørre Sundby, som har lavet den her fuldstændige kopi af Bayeux-tapetet. Og den er 1:1. Her kan I se farverne, det kan man ikke i Bayeux, fordi det er så falmet. Og så har de også noget særligt lavet en afslutning, som er heroppe på 3,10 meter. Så det er 15 år deres liv, de har brugt på det. Så er der også stilling heroppe. En kunstner, der hedder Bodil Dam, har fået inspiration til at lave fabeldyrene og så fra Bayeux-tapetet, og så er der som har lavet tårnene. Så går I ind i klostergården, så er der kirken ret forude, og så er der i østfløjen, den der vender deroppe imod, der er der så klosters historie i 3 etager. Og så er der det gamle køkken derinde, og i kælderen er der som om munkerne. Og hvis I går længere ind, Petrus Museum, en film om H.C. kjoler igennem et helt århundrede og brudekjoler, og så er der rekvisitter forlod ved julemanden og julemandsværksted og julemandsstue, den der julekalender, som blev optaget her i 11 og genudsendt i 15.
Dansk Armagiriklub, vi har en tradition for, at vi har et træf, hedder det jo, når det er med gamle biler, i Kristi Himmelfartsferien, og der plejer vi at mødes et sted i Danmark. Og så er vi sammen om nogle hyggelige køreture og opleve lokalområdet, og så hinandens gode selskab og noget god mad. Det er primært en social ting, vi er afsted på. Men det er jo ikke første sted, I ved, at det har holdt her. Nej, vi kommer lige ned fra Lykken af, hvor vi har holdt ned på torvet. Og her efter vi har været på klosteret, så skal vi en tur forbi Rubjerg Fyr. Og i morgen, der kører vi videre til Aalborg, der skal vi ned til kunsten og se. Så det er en bred blanding af ting, vi oplever, når vi er afsted. Det er ikke kun gamle biler. Men nu hvor vi lige snakker biler som sådan, altså hvad kan du fortælle mig om klubben? Fordi den kender jeg jo ikke noget til. Nej, så. Jamen Dansk Armagiriklub, vi mener selv, vi er verdens ældste Armagiriklub. Den er stiftet i 1980, og i og med, at de stoppede produktionen af bilen i 74, så er det ret kort tid efter, at man lavede en speciel klub for den bil. Og ja, derfor mener vi er verdens ældste. Der er nogen i Brasilien, som også mener, at de startede ret tidligt. Men ja, fra 1980 og så til 2023. Det er da et godt stykke tid siden, den her bilklub har eksisteret. Og ja, vi er små 70 medlemmer rundt omkring i Danmark. Og de fleste har en bil, nogle har to, nogle få har ikke nogen endnu. Men ja. Hvad kan du egentlig fortælle mig om selve bilen som sådan? Fordi en Karmann, det er jo ikke sådan en, man ser så meget til nu til dags. Nej, altså historikken for Karmann, meget, meget kort fortalt, det er, at Karmann-fabrikken, de vil gerne lave en sportsvogn, og det gik de sammen med Ghia, som er et italiensk designfirma i Torino, og de designede Karmann Ghiaen, og så byggede Karmann og Ghia den her bil, og præsenterede den til Folkevogn som et bud på en sportsvogn. Og den blev præsenteret på i 1955 på, jeg mener, det var Bremen Autoshow. Og ja, der så den dagens lys og kom på markedet. Oprindeligt kun som coupé. 2 år senere kom den også som cabriolet. Og så fortsatte man med at producere den i forskellige let opgraderede versioner indtil 1974. Ja, men er det egentlig betegnet som værende en almen bil eller en sportsvogn? Der var nogen, der nok ville kalde det en sportsvogn. Nogen vil kalde det en sportsvogn. Hele teknikken, motoren i den, det er det samme som den gode gamle boble, som alle de kender, mere eller mindre. Så standardmodellerne her, de har et sted mellem 30 og 50 hestekræfter. Hold da op. Hvor hurtigt kan sådan en bil køre egentlig? Der er nogen her, de vil påstå, at de godt kan køre 130, men når de fleste af os, vi kører... Hvis vi kører på motorvej, så ligger vi på omkring de 90-100 stykker. Nå okay, så den kan ikke køre, lige så hurtigt som moderne biler? Det kan den ikke, nej. Og det skal man huske, at der er nogen, der tuner dem lidt og lægger store motorer i. Men hele bremsesystemet og sikkerhedssystemet i dem, det er jo fra 50'erne og 60'erne. Der findes ingen airbags her. Må man egentlig godt det? Må man godt tune den? Teknisk set, hvis du betaler afgift igen i Danmark, så kan du få, hvis du kan få tingene godkendt efter de nu gældende regler, så kan man få det godkendt, men du skal betale afgift igen. Så, men mulighederne for folkevognene, det er, at motorerne har været leveret i så mange forskellige varianter i andre folkevognsmodeller, så der er nogle opsætninger, der er godkendt i andre folkevognsmodeller, og derfor kan man få lov til at lægge det i andre biler. Når vi nu egentlig kigger på bilen som sådan, altså udover selvfølgelig hastigheden, hvad vil du så sige, der gør, at den er anderledes end almen moderne danske biler? Jamen altså, når man kigger rundt på pladsen her, så en ting, der skinner i øjnene, synes jeg, det er alle de farvestrålende biler. Der er ikke kun grå og sorte biler her, der er alle farver. Og ligegyldigt, om man er i dårlig humør, eller træt, eller sur, så kommer man til at smile, når man ser dem her i solen. Ja, fordi de har jo lidt den der, som nogen vil kalde det, pangfarven. Lidt den der 70'er farve. Ja, og nu har vi desværre ikke nogen med her, men hvis vi kommer op i 70'erne, så har vi også orange biler. Så de tidlige modeller, de er lidt mere pastelfarvede, og så op i 70'erne, der bliver det mere pangfarver. Ja, vi har nogle af de, skal vi kalde dem, meget grønne biler her.
Jamen, det er jo en flot grøn farve, de har ja. Mange af dem. Men det er jo også som sådan, altså nu er jeg jo lidt nysgerrig på, fordi sådan en bil, der har den alder, som den har, reservedele og sådan, hvordan er det? Kan du fortælle mig lidt om det? Jamen altså alt det mekaniske, motor, bremser, kobling og alt den slags ting, det er det samme som boblerne kørte med. Og derfor er der produceret 25 millioner af eller mere. Så det er nemt at skaffe reservedele, det laves stadigvæk. Det besværlige, det er pladedele. Hvorfor? Jamen, der er jo intet på de biler her, ud over døre og for- og bagklap, der er skruet på. Alt andet, det er svejset. Og de maskiner, man lavede så store pladedele med dengang, de findes ikke mere. Og det var jo en nichebil i forhold til andre biler i produktionsantal. Nå, det var det allerede ja, dengang. Så der, de blev ikke lavet i store oplag. På de 20 år, uden jeg vil hænge helt op på tallet, så mener jeg, at der blev produceret ca. 280.000 Karmagier. Ikke mere? Nej. Hold over 20 år. Over 20 år? Ja. Men det er da egentlig underligt, fordi det er jo en smart bil. Når det er en smart bil, men dengang, det hedder en 2 plus 2. Der kan i teorien sidde to på bagsædet. Du kan måske få to børn ind normalt. Og for samme pris som en Karmagier kunne du få en Volvo Amazon, hvor hele familien uden problemer kunne være der. Så det var en dyr bil. Og det er jo lidt før, at det var normalt at være meget egoistisk. Så man havde ikke bare en ekstra bil til sig selv. Er det derfor, det var en niche allerede dengang, da den kom ud? Ja, den var nok lidt for dyr til almenheden, hvis man skal sige det sådan. Og så var den jo ikke familievenlig. Så det var dem, der havde råd til en ekstra bil. I Tyskland blev den også kaldt for Frauen Porsche. Så hvad kaldte de den? En Frauen Porsche. I Danmark blev den også kaldt fattigmands Porsche. Så hvis ikke du havde råd til en rigtig Porsche, 356, så havde du måske en Karmagier. Eller hvis manden han havde en Porsche, så fik fruen måske en Karmagier. Fordi det lignede også en sportsvogn. Så det er mere en form for, hvad skal man kalde det, ungkarlsbil, frem for det er en familiebil? Det kan man måske godt sige, men jeg tror ikke, det er derfor folk de har den i dag. Nej, hvorfor? Det er fordi, jamen, den bringer glæde og smil på læberne, og så er det en bil, som ikke ligner mange af de andre, der kører. Der er ikke mange, der kender Karmagier. Tit, hvis du siger, at du kører Karmagier, så er det første respons, du får, det er en hvad for en? En Karman hvad? Men selvfølgelig, en del ældre mennesker, de husker jo Karmagier, de har set den i gadebilledet. Men altså, jeg er jo født cirka det år, hvor den udgik af produktion, og det er rent tilfælde, at jeg faldt over Karmagier. Hvad var det, der var tiltrækkende ved Karmagieren for dig? Jamen, jeg startede sådan set mere med fællesskabet i klubben. Mm. Jeg blev spurgt af en god ven, kollega, om jeg ville hjælpe med træf. De skulle have noget hjælp. Vi havde stort træf med deltagere fra udlandet. Og så dukkede jeg op til det træf og hjalp med at sætte teltet op og deslige. Og så var jeg med på køreture efterfølgende og hjalp dem lidt mere. Og så blev det lidt, hvis jeg skal hjælpe klubben, så skal jeg have en bil. Og så begyndte jeg at sætte den i det skjulte og lede efter en bil. Og så en dag, så dukkede jeg op i min egen Karmagier. Men hvor er det, man finder sådan en Karmagier, når du fortæller, at det både er en niche, og der er ikke så mange, der kender til den? Nej, men altså, i dag har vi jo internettet, så der er et stort udvalg, hvis man kigger rundt i Europa. Det er selvfølgelig ikke som, hvis du kigger efter en MGB'er eller lignende. Hvis du har 5 MGB'er til salg, så finder du måske en Karmagier. Men den er meget kendt i Tyskland, Italien. Italienerne, de husker deres Karmagier. De er glade for deres og stolte af deres design. Og den har også været solgt meget i USA. Den sidste årgang i 74 blev kun leveret til USA. Det havde de stoppet leverancerne i Europa. Så det kunne jo undre lidt, at man sælger en lille folkevogn med en underdimensioneret motor, at man fortsætter med at producere den et ekstra år til USA, hvor man har en helt anden bilkultur normalt. Men Karmagieren holdt de fast i et ekstra år. Okay, så man finder den også i blandt andet i USA? Ja, og det er jo selvfølgelig det, som folk de er på jagt efter stadigvæk. Kan de finde en ægte Californien-model, der ikke er rustet op? Men ja, de er svære at finde i dag. Ikke rustende. Jamen, kan det ikke fikses? Det kan det jo. Det er et spørgsmål om tid og penge og håndværk. Men ja, det er jo et spørgsmål om, hvad interesser man har.
vi har en god blanding i klubben af folk, der kan skrue selv, og folk, der har 10 tommelfingre, og så prøver vi at hjælpe hinanden. Men det er svært at finde værksteder professionelt, hvor du bare kan gå ned og aflevere din bil og få den lavet. De er fortalt, fordi det er gammelt håndværk. Som jeg sagde til en, har forskærmene, de er jo ikke skruet på, de er svejset på, og det er fortindet bagefter. Det er ikke et håndværk, som man bruger i dag. Du kan ikke sætte en computer til nogen steder på bilen for at se, hvad der er galt med den heller. Når så I sørger selv for at reparation og fikse den? De fleste de går og skruer lidt derhjemme og sådan de mekaniske ting. Så er der nogen, der har håndlaget til at lave pladearbejde, hvis det er nødvendigt. Men det, man kigger rundt til, at de er jo generelt i god stand. Vi har en enkelt projektbil med her, der skal laves, men vi passer på dem nu, fordi de skal helst ikke ruste igen. Nej. Men nu hvor vi snakker sådan om reparation, hvad vil du nok sige er det sværeste at reparere ved sådan en bil? Jamen, det vil, altså, de har jo en meget, meget lille kofanger, og rigtig mange bilerne har på et eller andet tidspunkt haft en frontskade. Og hele næsen, der er jo ikke et lille stykke plade på den, alt det er rundt. Så det er noget, der er rigtig svært at lave, selv hvis den har fået en bule i fronten, når du sætter en ny front på, for delene til at passe sammen. Det er håndværk. Men det lyder alligevel som om, I har haft nogle gode oplevelser, og måske eventuelt nogle gode historier ud fra det her bil. Det har vi. Altså, vi har jo en gammel klub, kan vi så godt sige, og vi har i mange år deltaget aktivt i træf i Europa, for mærkeklubbe til Carmagia træf. Jeg har selv været i Italien til træf 2 gange. Det kræver god tålmodighed, men der er jo rigtig mange, der har som barn har siddet på bagsædet af en boble med en campingvogn bagpå og kørt til Gardasøen om sommeren. Og det var den samme motor, der var i. Og dengang kunne de. Forskellen i dag er, at bilerne omkring der kører lidt stærkere. Så tager man måske ikke autobahn, men så tager man måske Bundesstraße igennem Tyskland og tager den med ro. Og så ser man noget andet end på autobahn. Nej, det tager lidt længere så? Det tager lidt længere, ja. Sådan, hvor længe? Sådan, jamen, til Italien har jeg brugt cirka 2 overnatninger. Sådan midt i Tyskland, Sydtyskland, og så på tredje dagen, så ryger vi over Alperne. Og så er man i Italien. Hvis man ville køre igennem, så kunne man sagtens det, men det er jo også en gammel bil, så du sidder også lidt mere ukomfortabelt i dem. Du har brug for en pause på et tidspunkt. Altså, nakkestøtten stopper jo lidt over navlehøjde, når man sidder i dem. Så det er lidt anstrengende at køre i 8 timer, så efter en 3-4 timer, så har man brug for en god pause. Ja, så man skal lægge lidt tid i det. Ja, altså når man tager på sådan nogle lange ture med Carmagia, så plejer jeg at sige, at så starter ferien, når du kører hjemmefra. Du skal ikke mentalt indstille dig på, at nu skal vi til Italien og holde ferie. Du er nødt til at starte ferien, når du kører hjemmefra, og så tage det med ro. Okay, så rejsen derned er også oplevelsen. Det er oplevelsen også. Og så kan man godt tage et stop undervejs. Vi for 1-2 år før corona var vi til træf nede i Würzburg. Ja. Der var vi 8 biler fra Danmark, mener jeg, der kørte i 2 grupper til Würzburg, lidt forskellige retninger. Og så efter træffet i Würzburg, der kørte vi samlet nordpå, og så tog vi en forlænget weekend i Harzen, hvor vi oplevede naturen i Harzen, og folk var ude at vandre, folk var ude at kigge på gamle sølvminer, og så mødtes vi om aftenen og spiste noget god mad igen, og så efter en weekend der, så kørte vi videre til Danmark. Nu hvor du nævner det med, at I kører igennem, og altså, også selvom de fleste folk så ikke kender en Carmagia, er der alligevel ikke nogen, der alligevel stiller sig nysgerrige og kigger lidt på det. Hvad er folks reaktioner som regel, når I kommer kørende? Men folk de er altid nysgerrige, og de vil gerne tale, og mange lidt ældre, de har jo historier fra, de kan huske bilen fra deres ungdom eller barndom, og så kommer de jo og deler historierne omkring, jeg kan huske min bedstefar eller bedstemor havde den her, eller jeg fik lov til at hjælpe naboen med at puste den og lignende. Og så er de jo glade for at se dem, fordi som jeg sagde før, at det er jo en bil, der bringer smil frem. Mm-hmm. Så det er minder. Ja, lige præcis. Det er glade minder. Men altså, hvis der er nu nogen, der er nysgerrige med at selv skabe deres egen Carmagia, hvad vil dit bedste råd så være til dem, der selv ønsker sådan en bil? Jamen, altså, der er jo 2 muligheder. Enten så går man jo på nettet og begynder at søge på de sædvanlige steder, hvor der er biler. Facebook, Bilbasen, mobile i Tyskland. Eller også så kan man kontakte Carmagia-klubben. Vi er både på Facebook, og vi har en hjemmeside.
Og vi hjælper gerne med at formidle kontakter. Vi hører jo rygterne i klubben, når nogen siger, at jeg er ved at blive for gammel til min Karmagia. Nu skal jeg tænke på at have solgt den videre. Jeg skal nok have solgt den næste år. Det noterer jeg mig jo lige mentalt, og så forsøger vi jo at formidle kontakterne. Vi har lige formidlet to biler i klubben, der har fået nye ejere herinde for de sidste 14 dage. Så klubben er altid et godt sted at starte. Hvad koster det egentlig, og hvad skal man gøre sig klar på budgetmæssigt? Jamen, hvis man skal have en Karmagia, som skal vi sige, nogenlunde pæn og synsklar, så er du nok på en 120-130.000 og op efter. Okay. Kommer du meget under det, så kan du sikkert sagtens finde en Karmagia, men du skal nok forvente, at der skal laves en del reparationer. Det mekaniske, som jeg nævnte, det er til at få lavet pladearbejde, det koster penge. Og generelt i Danmark, ting der tager tid at lave, altså håndværkstimer, de er dyre i Danmark, og derfor løber prisen også op. En lakering af en Karmagia eller en anden bil i den størrelse, det løber hurtigt op i en 30, 40, 50.000 kroner af en fuld lakering. Så nogle gange kan det bedre betale sig at købe en bil, der er sat i stand, hvis man har sparet op til det, end at købe et projekt. Men det kommer selvfølgelig også an på, hvad det er, man er på jagt efter. Nogen også på jagt efter noget god rod med i garagen og en drøm. Så ja. Ja, så man skulle virkelig kunne det her. Ja, eller finde sig et lille lokalt netværk. Vi er Dansk Karmagia-klub, vi forsøger sådan at brede os ud i hele landet. Og så har vi nogle, hvad skal vi kalde dem, ildsjæle rundt omkring i de forskellige steder i landet. Så vi har nogle små lokale grupperinger. For eksempel til træffet, vi har heroppe i Nordjylland, jamen der har vi nogen, der bor i Billund og ved Hasselager, som har stået for planlægningen herovre. Sidste år var vi på Bornholm, det forsøgte jeg at arrangere. Så det tættere vi er på lokalområderne, så skiftes vi til at arrangere det. Men det betyder også, at vi har kontakter rundt omkring i landet, så jeg bor på Sjælland, men skulle du bo i Esbjerg, jamen så har vi andre medlemmer i det område. Så vi kan formidle kontakten, som man finder i ligesindede. Og næsten alle, der har en gammel bil, de har jo også ekstra del liggende derhjemme. Så formidling internt i klubben, det er også en stor ting. Så I er også klar og parat til at hjælpe nye medlemmer, hvis det er? Det er vi altid. Men de hjælper selvfølgelig selv, hvis du har en garage, du kan have bilen stående i og skrue i. Fordi vi har ikke et fælles klubværksted, vi har ikke et klubhus, fordi vi dækker hele Danmark. Vi starter som eksempel hvert år i foråret med det, vi kalder værkstedstræf. Så mødes vi hos mig i Sorø, eller der er en gruppe, der mødes på Fyn ved Ringe, eller så mødes de op ved Hasselager, og så mødes de der med deres biler, og så hjælpes vi ad med at lave olieskift og lige fikse små problemer og sikre sig, at folk de kommer i gang med sæsonen. Nogle de kommer uden Karmagiaen, fordi det er mere ejeren, der bare lige skal sættes i gang i den nye sæson. Nå, okay. for det hyggelige samvær, så griller vi en pølse og har det lidt hyggeligt sammen. Nå, så er der også bare nogen, der gør det kun for samværets skyld, ikke så meget for bilen selv? Den har de også, men hvis de synes, det er for koldt at køre i den gamle bil, så kommer de uden, og så er de bare med til hyggen i stedet for. Så jeg kunne også forestille mig, at det er lidt svært at køre om vinteren i sådan en bil der. Man kører ikke rigtig om vinteren, men de fleste de er jo det er jo veteranbiler, og folk de bruger dem som veteranbiler. Og hvis man har de almindelige gængse forsikringer fra veteranbiler på dem, så må du ikke køre i dem i vinterhalvåret. Der har du kun stillstand, hvor den står i garagen. Men 15. marts til 15. november, mener jeg, det er der den typiske periode, hvor forsikringen dækker. Og det er heller ikke varmere i de biler, end at det er rart at vente til solen skinner. Det tænker jeg også, der er mange konsumenter, der er glade for. Det er der også, ja. Så det er også flotte biler med en konfirmand eller konfirmandinde stående ved siden af bilerne. Så det er en Kodak moment. Thank you.
kan du fortælle mig sådan lidt om, hvad hedder det, selve den her Carmen, du har her? Ja, den er fra marts 1974, og en af de sidste, der blev bygget. Den blev oprindeligt sendt til USA og kom til Danmark i 1999. Så, men den her fra USA simpelthen? Ja, den blev eksporteret i sin tid til USA, og det er derfor, der er aircondition i den, og det er derfor, der er automatgear i den. Hvor sidder det henne, siger du? Automatgearet, det sidder her bag i. I forhold til andre motorrum, så er det her fuldstændig fyldt op. I det, at automatgearet har sin oliebeholder her, og aircondition har sin kompressor her. Så der sidder et panel inde i bilen, som udløser aircondition. Desværre så kan den kun køre på freeren, og det er forbudt her i landet. Hvorfor det? Det er fordi, det er et farligt giftstof. Så jeg kører aldrig, har aldrig brugt det her aircondition-anlæg. Aldrig? Men det sidder i motorrummet. Jamen, hvad gør du så, når det er sådan en dejlig solskinsdag som så i dag? Så kører jeg, og så er det koldt, køligt nok. Så er det køligt nok. Men hvordan er det egentlig at skulle vedligeholde sådan en Carmen egentlig? Fordi er det, det er jo en helt anden måde end andre danske biler. Ja, jeg skruer ikke så meget selv. Så jeg har et værksted på Sjælland, som tager sig af bilen. Og det betyder oftest, at jeg bare kører, og de der skruer selv, de kigger altid i motorrummet. Så det gør jeg ikke så meget. Og bilen står helt original. Det er den rigtige farve, det er de originale sæder, og det er den originale motor, der sidder i bilen. Hvad er det egentlig for en farve? Det er jo sådan en. Den hedder Zambezi-grøn. Zambezi-grøn? Ja, og jeg ved ikke, om Zambezi-floden i Afrika, om den har den grønne farve, men det er i hvert fald det, den hedder. Er det en egen farve, du har valgt? Eller hvad? Nej, det er den originale farve. Var det grunden til, at du købte bilen for farvens skyld? Eller? Nej, jeg købte den, fordi det var en cabriolet. Der er ikke så mange biler til salg. Og jeg fandt denne her i 2009. Og så var det jo et spørgsmål om, jeg ville have den, eller om jeg ikke ville have den, og så måtte jeg tage farven med. Men jeg har ikke noget imod farven. Nej. Jeg synes faktisk, det er en ret flot farve. Så den er så også lidt speciel, fordi den har så ikke sæder bag i, men kun en klap, hvor man kan sætte ting og sager. Ja, der er nogle af de her Carmen-biler, som tillader, at man kan, hvad hedder det, have passagerer bagpå. Ligneragtigt, men det kan man ikke her. Der ligger kun en klap, så jeg kan ikke. Der er ikke det, der hedder notsitze i denne her udgave her. Hvad kalder du det, en notsitze? Notsitze. Hvad er det? Nødsæder. Nå, for filerne da. Notsitze. Altså, den ved siden af har jo sæder. Den blå, der holder der, den har jo sæde bag i. Du kan se, at den har et ryglæn op ad kalesjen. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Men hvordan er det egentlig? Altså, fordi at de fleste folk, de kender jo ikke til, hvad hedder det, den her bil som sådan. Nej. Hvordan er det så for dig, når du kører rundt i den, at folk alligevel kommer hen og kigger? Og de spørger jo alle sammen og er lidt overrasket over, at det er en folkevogn. I sin tid, da bilen var til salg, der kostede den det dobbelte af en boble. Så derfor blev der ikke solgt så frygtelig mange af dem. Nej, for folk kaldte jo lidt, en fattigmandsboble. Ja. Altså det her bliver jo indimellem omtalt som en fattigmands Porsche. Men den er bestemt meget kønnere end Porsche, i min optik i hvert fald. Men nu hvor vi lige snakker sådan din bil specifikt, hvor har du kørt rundt med den henne? Jeg har kørt meget rundt i England. Der er ikke de steder i England, jeg næsten ikke har været. Den har både været Cornwall og Wales og Midt-England og Skotland og Isle of Skye, de indre hybrider. Og her den 12. juni, der tager vi til Skotland igen i den.
Hvordan reagerer de engelske og skotske folk, når de ser din bil? Jamen, der er 800 medlemmer af den engelske klub, så det er jo til et træf derovre, vi kommer. Så der er jo mange biler, når vi er til træf derovre. Nå, så du har nogle gode venner derovre? Ja, gode bekendte derovre, ja. Men, der også kører rundt, og det er jo helt forkert af englænder at køre rundt i Carmangiaer, men det gør de. Nå, hvorfor ser det som en forkert? Fordi det er en tysk bil? Eller? Lige nøjagtigt. Og englænderne er jo berømt for deres sportsbiler, MG og så videre. Ikke? Ja, lige præcis. Ja. Men alligevel, altså, der må der være nogle folk, som er alligevel, altså, når du selv siger det, selvom det er en tysk bil, så har den jo alligevel en form for charme, som de ikke kan modstå. Ja, ja. Men der er også 800 medlemmer i den engelske klub, så der er jo nogen Carmangiaer i England. Hvad er nogle af de bedste oplevelser, du har haft med din bil her? Jamen, det har helt klart været turene til England. Altså, det har været helt fantastisk. At vi både var i Cornwall og i Wales, og navnlig ude på Whiskyøen, Isle of Islay og Isle of Skye. Det var nogle helt fantastiske ture. Var det? Mm. Hvor mange kilometer har den her kørt så indtil nu? Den har kørt ca. 200.000. 200.000 kilometer? Ja. Nå, du har set lidt af hvert med bilen her. Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Hvad gør du med reservedel som sådan? Det er jo, når du ikke selv steder og arbejder med møtrik. Ja, men mit værksted, han har en masse reservedel, og så er det jo således, at reservedelene på det mekaniske er jo den gamle boble. Mm-hmm. Og der kan du få alle de reservedele, du vil. Og så den kan godt nemt repareres? Ja, ja. Det er sværere, hvis du begynder at få karosseriskader. Så kan du næsten ikke få fat i tingene. Nej. Fordi de laves ikke mere, så de skal jo mere eller mindre håndsmides. Okay, så man skal simpelthen lave dem igen, hvis det er tilfældet? Ja. Okay, det kan godt lyde lidt dyrt. Jamen, det er det også. Jeg fik ødelagt en bagskærm, og der fandt værkstedet en ny bagskærm et eller andet sted i Tyskland. Den kostede alene 20.000. Hold da. Og de påstod, det var den sidste, de havde. Så ja. Ja, det må man jo så bare. Man skal lade være med at lave skader på karosseriet. Ja, det kan jeg godt høre. De mekaniske skader, de kan klares på den ene og den anden og den tredje led. Men karosseriskaderne, det er lidt sværere. Og navnlig fordi denne her bil jo er helt svejset. Der er jo ikke, hvis du ser den gamle boble, så ser du jo, at skærmen er sat på. Der sidder nogle gummilister, så du kan skrue skærmen af. Men alt det her er svejset helt op. Så det er lidt sværere. Men hvad vil du så sige er den største fornøjelse ved det at have en bil som den her? Udover at det er jo en sjov hobby selvfølgelig. Det er, at det er en bil. En gammeldags bil, og den er dejlig at køre i. Jeg var for mange år siden i England, og når vi er i England, så kører vi 3.500 km sådan cirka. Og så var der en, der spurgte, jamen, blev du slet ikke træt? Var det kun dig, der kørte den? Ja, det var kun mig, der kørte den, og jeg bliver ikke træt af at køre i den. Hvis jeg tager min normale bil, så kan jeg da godt døse lidt hen, hvorefter vedkommende sagde, nå jamen, der sidder du jo også i sofaen og kigger på fjernsynsskærmen. Det gør man ikke her. Her har du lyd og lugt og alt muligt andet med hele tiden. Så det er en helt anden oplevelse, end at sætte sig ind i en moderne bil. Det er måske den fulde oplevelse? Ja, det er det fuldstændig. Og når den så oven i købet er åben, så får du også på nuværende tidspunkt alle rapsmarkerne og duftene med. Ja, det er jo også en del af oplevelsen. I allerhøjeste grad. I allerhøjeste grad. Det kan godt være, at man kan få lidt træk i nakken, hvis det er lidt koldt, men sådan er det. Jamen, det kan man jo nemt løse med en lille sweater eller ja, en kasket ja, for den tilskyld. Et halsterklæde, når det er nødvendigt. Ja. Men det er jo altså en gevaldig smart bil. Altså, hvad vil dit gode visdomsråd være til dem, der selv tænker lidt på at investere i sådan en bil til hobbymæssige sammenhæng? Jamen, man skal jo købe den, hvis man synes, at det er en smuk bil. Jeg synes jo, det er synd, hvis man køber den for at sætte den ind på et museum. Jeg synes, man skal bruge den. Hvis man synes, at man vil bruge den, og man vil bruge de penge, det nu engang koster at have den, det er ikke, fordi den er så dyr i drift rent.
rent driftsteknisk, fordi den kører sådan 10-12 km på literen, og reservedelene er ikke så frygteligt dyre i den sammenhæng. Så det er ikke, fordi den koster ret meget om året at have, men selvfølgelig koster den noget at købe, fordi de bliver ikke billigere. Nej, det gør de jo ikke. Ikke? Altså normale biler, de bliver billigere og billigere, men de her, de holder jo det store hele prisen, hvis man holder dem. Så ja. Hvad med benzin? Er den egentlig dyr? Hvad hedder det i benzinmæssige sammenhæng? Altså problemet er, at de dele, der ligger inde i benzinsystemet, kan ikke tåle E10-benzinen, så du skal have E5-benzinen på. Okay. Altså 98 oktan eller sådan noget lignende. Den kan godt køre på blyfri. De rigtig gamle kan ikke køre på blyfri, så de skal have nogle additiver til. Men den her kan godt køre på blyfri. Men E5 er jo en krone dyrere per liter end E10 er. Vil det så sige, at man skal til en speciel tankstation for? Mange tankstationer har det, men der er nogle tankstationer, som ikke har E5. Ja. Okay, så det skal man være lidt forberedt på? Det skal man være forberedt på, når man kommer ind. Du kan godt komme E10 på den. Hvis nu for eksempel jeg kommer fra København, og jeg skal herop, så sker der ikke noget ved at komme E10 på. Du må bare ikke lade den stå med E10 for længere gang. Det kan den ikke tåle? Det kan. De metaldele, der ligger i benzinsystemet, kan ikke tåle det. Nej, okay. Det er den etanol, der ligger i E10'en, er på en eller anden måde for skadelig over for de metaller. Okay, så det skal man lige være opmærksom det på? Det skal man være opmærksom på, ja. Okay, så planlægger også din tur ud fra, hvilke benzintanke har? De fleste benzintanke har også E5. Okay. Eller oktan 98, ikke? Ja, man kan godt forestille mig, i steder som England, der har de, hvad hedder det, hvor de går meget op i ældre biler som sådan, der er de nok lidt mere... Det er nok lidt nemmere derovre, ja. Det er nok lidt nemmere derovre. Yes, men så sådan lige for, hvad hedder det, at slutte lidt af, altså, hvis du kan sådan, jeg ved ikke, om det er muligt for dig, men hvis du kan sådan beskrive følelsen af at køre i sådan en, når, hvad hedder det... Nu kom du jo lidt an på det lidt her med den store oplevelse. Vind igennem håret. det er duften og lyden. Og du har en anden føling med bil og vej, synes jeg, når man kører i denne her i forhold til moderne biler, som bare cruiser derudad. Så jeg kan varmt anbefale, at man kører rundt i sådan en.